Og så fik så du lige den der ildebrand derude. Det var fedt. Du må gerne gå stærkere med Greg eller William, så sker der. Sådan den der. Fik den der. Hey dudes, det er Kong Gine, og velkommen til tredje episode af Bomber Crew, hvor jeg håber, at jeres stemme er fed, som min er for min, den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle du gøre det? Vi er tilbage i Bomber Crew, og jeg er rigtig glad for, at I gerne vil se mere, fordi jeg vil rigtig gerne spille mere. Så hvis I godt kunne tænke jer, at der kommer et afsnit eller to mere af det spil, så kan I vise det allerede nu. Smid et like lige nedenunder, og smid også meget gerne en kommentar, hvor jeg siger, kom Keen, spil mere Bomber Crew. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan finde et bedre sted til webcamet, for jeg kan godt forstå, at det forstyrrer lidt. Det er svært. Der er ikke rigtig gjort plads i det her spil til webcam noget sted. Men jeg skal nok gøre mit bedste. Jeg lover at gøre mit bedste. Det gør jeg altid. Men i sidste afsnit, der styrte vi ned, og der døde en masse folk. Så jeg har lige sørget for, at vi har et nyt fly, Dude Army 3. Vi havde ikke særlig mange penge, så jeg har brugt pengene på at forstærke armoret. De fleste steder, sådan så at vi forhåbentlig kan tage lidt flere skud, end vi kunne før. Og så har jeg hyret nogle nye folk. Skal jeg prøve at introducere for mine nye folk? Vores nye pilot, en dame i øvrigt. Hamilton. Diane Hamilton. Hun har tøj på. Jeg har ikke penge nok til at give hende her min radiooperatør. Radaroperatør ting. Jeg har ikke penge til at give hende noget tøj. Så jeg har det her ikon hernede. Jeg ved ikke, om vi kan flyve uden, men hun har altså ikke noget tøj. Hun har bare det tøj, hun havde på, da hun kom. Fordi vi har 0 kroner tilbage. Men Diane Hamilton var rimelig god. Diane Hamilton, det er min nye pilot. Angelo Williams er min nye engineer. Ham, der skal rang op og reparere ting. Han havde plus 120 i speed, hvilket er rigtig, rigtig godt. Han har fået lidt mindre nu, efter han har fået noget tøj på og sådan noget. Så er han blevet langsommere. Men det tænker jeg godt, at han har meget speed, når han skal hele tiden rundt og reparere ting. Så det tænker jeg var positivt i hvert fald. Så har vi, jeg tror, er ham her også ny? Nej, han er ikke ny. Navigator, vores navigatør, han er rimelig cool. Han har rimelig godt gear. Men Turner her, ikke noget gear. Hun har naturlig lidt armor, så jeg tænker, hun er lidt tyk huden måske. Der gør, at hun får lidt. Jeg ved det ikke. Ingen af. Vores nye, vi har også en ny. Ja, ham er den nye. Ham er den nye. Jesse Forbes er vores nye gunner bagved. Han har også kun et suit på. Den eneste, jeg har råd til at give ham. Han er vores nye gunner bagved. Han har rimelig god thermal. Det tænker jeg var godt. McGregor har steget en level og har nu first aid som sin secondary skill. Og det finder jeg ud af, om det er godt eller skidt. Det har han i hvert fald. Jeg tror, det var det, ikke? Young har level 3. Han har ikke nogen secondary skill nu. McGregor har et secondary skill. Alright. Så tror vi klar. Training. Jeg ved ikke helt, hvad vil training sige? Er det, når vi giver dem det skills eller sådan noget? Primary skill pilot. Så hun har ikke nogen secondary skill endnu. Nej, det når man bliver level 7, så kan man få en secondary skill. Det samme gælder de andre her, level 5. Alle de andre er level 5, undtagen piloten, der skal level 7. Og så Hamilton, han skulle bare kun level 3. Han har nu retrain. Der var to andre, jeg kunne vælge mellem os, men det virker som om, det her var den bedste. Alright, vi går til briefing. Vi er klar til en mission. Det kommer til at blive godt. Enemy fighter aces som vi kigger på, eller har ikke kigget på. Men hvis vi kan dræbe Felix Fetter eller Gunnar Gunther, så får vi altså en pæn bonus. Men jeg ved ikke, hvordan vi får dem. Om vi skal være heldige at møde dem eller sådan noget derude måske. Men der er kun en mission, vi kan vælge imellem. Fordi vi er døde sidst, så betyder det, at enemy damage is down. For de næste to missioner, så gør de mindre skade. Jeg tror, det er spillets måde lige at hjælpe en lille smule på. Det er vi rigtig glad for. Så vi skal bombe en fabrik i Belgien. Alright, vi er klar. Bomber Crew. Alright. Vi starter nede på landingsbanen. Og jeg tror, det er fint, vi lige starter på landingsbanen. For der er en ting, jeg skal have fundet ud af. Jeg vidste, jeg kunne ikke finde den der first aid kit før. Jeg kunne simpelthen ikke finde den. Nu ved jeg, at den er her. Oh. Den er her. Det ved jeg nu. Okay? Der var også en, der sagde, at jeg kunne hente mere ammo til min turret, mens vi alligevel var på jorden. Nu prøver jeg lige at se. Kan jeg det? Er der så mere ammo, eller? Kan jeg se, han har mere ammo? Fokus. Hvad er det? Prøv lige at kigge. Der står 900 ud af 3. Hvad står der om der? Ud af 2. Okay, så de kan godt hente mere ammo. Lad os lige prøve. Kan du hente mere ammo? Felix Fetter er aktiv ammo. Okay, så han kunne ikke få mere ammo. Men de kan godt have mere ammo. For starten af. Det er en god idé. Jeg har fået flere gode tips fra jer dernede. Blandt andet at jeg bruger mindre benzin, når jeg flyver medium altitude, og når jeg husker at lukke mit bombelun her. Når jeg husker at gøre det, så bruger jeg mindre benzin. Så det er også rart at vide. Det er good to know. Race gear. Sådan der.
Så nu prøver vi at flyve op i medium altitude, mens vi flyver derover. Okay, så Felix Fætter er i området. Hvilket betyder, at det bliver måske lidt sværere, men vi har en chance for at få en god bonus. Og så er der en skill, jeg ikke rigtig har brugt, fordi jeg ikke har fundet, men hvis vi holder kontrol nede, så slår man tiden ned, og det kan jeg gøre i 10 sekunder eller sådan noget. Og det tror jeg er godt til at give mine folk ordre. Det, ikke godt? Jeg tror ikke, det er det, vi skal. Vi sætter op i toppen der, så det er den her op. Så reloader den. Okay, jeg tror, det er godt i hvert fald. Kan vi se noget om, hvor meget benzin vi bruger? Er det Young? Næh. Her kan vi se, hvor meget benzin vi bruger. Fuel mixture. Navigation difficult through this cloud. Men det er sværere at navigere så åbenbart, når vi flyver højt op. Kan vi vide, om vi kan smide bomber, når vi flyver herop? Okay, skal vi herover? Det kunne være fedt, hvis vi klarede den uden at miste flyet, fordi hver gang jeg mister fly, så koster det helt vildt mange penge at købe alle de ting, jeg skal bruge til flyet igen. Og det kan vi slet ikke. Det bliver dårligere og dårligere hver gang, hvis ikke jeg finder ud af at få mit fly hjem helt. Og hvis mine folk også dør, det er også et stort problem. Det koster mange penge. Jeg tror, jo bedre jeg kan blive til at holde folk i live og sådan noget, jo bedre vil flyet også blive. Jo nemmere vil det blive. Løbende. Enemy fighter spotted on the radar. Okay. Hvis vi lige takker dig, dem der kunne være fedt. Goddammit, der er 5. Okay, enemy fighter spotted on the radar. Flyver vi rigtig sted hen endnu? Get them. Vi har allerede fået en enemy fighter shot down. Shout dem, så vil jeg være lidt bange nu. Okay, spørgsmålet om vi kan bombe heroppe fra. Det ved jeg ikke helt. Lad os lige prøve at se, hvis vi siger McGregor. Så lige hopper derned. Og se hvad han siger nu. Okay, vi tager den der. Alright, det kan godt være, vi kan bombe herop fra. Open doors. Er I klar? Oh god, nu tager vi fire. Stop det der. Jeg er lige ved at bombe noget her. Er I klar? 3, 2, 1. Go for it! Okay. Close doors. Fik vi den? There we go. Close doors. Så er det. Jeg lukker dørene. Det er mere godt. Åh oh god, det er ikke godt det der. Dig. Derop. Så har vi Hamilton. Så siger vi... Kan vi ikke lave sådan en... Hvor hun dykker? Åh oh god, det kan hun ikke. Okay. Vi tager... Williams. Så lige fikser den der. Okay, vi skal herover. Williams, har du den der? Og så du lige fikser den der ildebrand derude. Det kunne være fedt. Fordi det er lidt et stort problem. Okay, vi skal flække dem der. Sådan den der. Prepare to learn some manners. Oh god, det er Felix Fætter! Okay, hvem af dem er det? Kan vi se det? Oh god, der er mange her, mand! Det er ham der! Alle sammen fokuserer på ham der. Det kunne være fedt. Okay, vi skal i hvert fald have dem alle sammen targetet. Sådan den der. Okay, hvordan ser det ud? Hvordan er det? Hent ammo. Er der nogen, der er såret? Kan du ikke komme indenfor igen? Kom du bare indenfor igen, det tror jeg er en god. Nej! Brænder den igen, eller? Oh god. Okay. Så du skal ud og reparere den der igen. Williams, jeg er ked af det. Du skal ud og fikse den der. Okay, det er til gengæld ikke godt. Jeg tror, du skal fikse den der først. Williams, du skal fikse den der først. Hent ammo. Okay. Er vi på vej det rigtige sted hen lige nu? I need a navigation update. Return to base, er vi. Oh god, har vi target eller den der? Det ved ikke, om vi har. Har vi nu i hvert fald. Få dem. Sådan. Flæk den der. Oh god. Vi mangler den der ned. Hold den af. Nej. Det er. Han er der. Vi skal fokus på ham der. Det kunne være fedt. Hvis vi kunne få ham, så kunne det være fedt. Okay. Jeg mangler en heading-spil. Enemy ace spotted. Okay, hvad siger du? Enemy fighter spotted. Skal vi prøve at gå ned til low? Ja, vi prøver at gå ned til low. Observe the health, go to lower temperature. Okay, det er godt. Okay, så hvad har vi? Vi mangler navigation update. Du skal ud og reparere den der, og vi skal lige hente ammo alle sammen her. Hent mere ammo. Okay, har vi en navigation update? Vi har en navigation update. Nice. Vi fik ikke fighter-asen. Det er en lille smule ked af.
Åh, jeg troede lige, vi styrtede. Jeg troede lige, der var noget, der gjorde, vi styrtede. Det var der ikke. Okay, men nu klarede vi en mission. Rimelig fornuftigt den her gang. Jeg er faktisk ked af, at vi ikke fik Fighter Ace'en. Lower gear. Det havde givet rigtig, rigtig mange bonuspenge. Det fik vi ikke, men vi klarede missionen rimelig godt den her gang. Så nu kommer vi til at få nogle penge til at opgradere vores fly og til at opgradere vores crew. Rimelig godt. Men okay, vi spiller også med... Eller vi har også den her bonus med, at de ikke gør særlig meget damage lige nu. Okay, så du bare lige kravler indenfor igen. Jeg tror ikke i virkeligheden, at de kravlede udenfor sådan. Og reparerede ting. Jeg skal ikke kunne sige det. Jeg tror det ærligt talt ikke. Se, Turner har taget en lille smule damage her. Godt klaret, Gomkin. Med... Hallo, kan du ikke komme indenfor eller? Sådan der. Godt klaret, Gomkin. Easy peasy lemon squeezy. Okay, Felix fatter. Escape. Dammit. Jamen, det vidste vi godt. Det fik vi godt, vidste vi godt. Men vi har fået 1200 plus 2000 kroner her. Alright, fine forget. Det er godt. Jeg tror, vi starter med... Se, er der nogen, der stiller level her? Er det første? Point of business. Er der nogen, der stiller level? Næsten. Ikke helt, men næsten. Alright. Vi har unlocket nogle nye ting, men dem har vi ikke rigtig, kan vi ikke rigtig bruge nu. Lad os starte med at få noget gear på vores crew, fordi det mangler vi helt vildt. Så vi skal have Alan Turner. Du skal i hvert fald have et full preset her. Basic flight set. Tror ikke det er smart. Giv ham den. Basic flight set, there we go. Hamilton, du har et starter flight set. Kan vi equip to all det her basic flight set? Kan vi godt. Sådan, nu har de alle sammen basic flight set på. Det betyder, at de har iltmasker og lidt mere guf, tror jeg. Sådan, okay, hvad med vest? Fordi hvis vi kan give dem sådan en light flag, land survival vest. Så er der en større chance for, at de overlever, hvis vi nødlander et eller andet sted, åbenbart. Det er meget sejt. Man får en hjelm på. Han bliver langsommere med hjelm på. Hvad med, okay, du kunne få en hjelm på. Den koster 100. Men det skal jo være til dem, som ikke skal bevæge sig særlig meget. Så piloten får en hjelm på. Pilot's cap. Det lyder mega fedt. Den her kan vi ikke gøre noget. Piloten får en hjelm på. Og... Du burde have et eller andet, så du kunne komme hurtigere rundt. Er der noget, der gør, at du kan komme hurtigere rundt? Denne her... Hvis vi tog støvlerne af dig, ville du kunne komme hurtigere rundt. Er det smart? Det kan jeg ikke helt beslutte mig for. Det gør vi. Vi tog støvlerne af ham, så han kan komme hurtigere rundt. Vest. Land survival vest. Headgear, oxygen. Alt det er fint, ikke? Alt det er fint. Alt det er fint. Alright, så lad os bruge de sidste penge på at opgradere flyet. Og jeg tænker, at vi bare opgraderer. Lad os prøve at se systems. Electrical. Altså, der skal vi bruge de der andre points. Vi kan få en bedre radar. Eller det kan vi ikke, det har vi ikke penge til overhovedet. Jeg tror, vi fortsætter med at opgradere. Se, vi har armored fuselage på nose og mid og tail. Så hvis vi nu også tager det på front, armored fuselage, det koster 500. Main rear, kan vi få den der også? Kunne vi godt. Alright, så er vi klar. Så er vi mere klar. Engines, hvad vi har unlocket noget? Vi har unlocket en fed engines her. Enginesene gør, at vi kan løfte flere ting, og vi gør flyet tungere. Og vi lige gør flyet en lille smule tungere ved at smide noget armor på. Men jeg tror ikke, det er nødvendigt at opgradere de her engines endnu. Så de giver også mere armor. Jeg har en armored engine. Det vil vi helt vildt gerne have. Men det skal være på hver enkelt motor. Det vil sige, det er 4 gange 1750 dollars. Det er pænt dyrt. Eller euro. Det er pænt dyrt. Det er pænt dyrt. Alright. Lad os prøve at se, hvad vi har missioner nu. Jeg ved ikke helt... Skal vi prøve den der? Det tager sig ud, kan det? Okay, we will supporting a daring commando raid on the impenetrable U-boat base at St. Nazaire. They will ram the base in a ship packed with explosives. Okay, så vi skal... det bliver svært, tror jeg, det her. Det bliver svært. Men vi skal understøtte nogle commandos. Nogle elitesoldater, som skal ind og lave raid et eller andet sted. Er den allerede gået i stykker, den der? Det forstår jeg ikke helt. Hvis den er det. Vi skal i hvert fald altså hente mere ammo her. Okay, vi letter ingen steder, før det der er repareret. Det siger bare, vi kan ikke, altså, hvis den allerede nu er gået i stykker. Så forstår jeg det altså ikke. Det må jeg bare sige. Okay, så piloten sidder der. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg troede det her var piloten. Det er selvfølgelig piloten. Okay, kan de ikke hente en mere, vel? Nej. Det er det, vi har nu.
Okay, vi flyver ikke nogen steder for den der. Okay, vi kan godt flyve. Vi kan godt flyve nu. Medium altitude, take off. Go. Når Williams lige er færdig den der, så sætter vi ham tilbage i sit sæde. Sådan godt. Okay, William er klar. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen, du? Det er. Sådan der. Det er lidt mørkt. Hamilton, race gear. Repair complete. Williams, sæt du dig bare ned igen. Jeg ved ikke helt, burde man holde ham her et eller andet sted her i nærheden måske? Så han ikke skal gå så langt hver gang. Jeg ved det ikke. Sådan, nu er vi over skyerne, så regner det heller ikke. Ah, skønt. Navigation through is difficult throughout this cloud. Det siger du hver eneste gang, spil. Jeg har forstået det. Der er ikke noget at gøre ved det. Det er sådan, det er. Du må bare navigere bedre. Vi skal... Okay, nu kan han slet ikke navigere, eller? Er det godt, eller skidt? Jeg tror, for lige nu der er det fint. Så længe piloten ikke siger, at han skal bruge en navigation update, så tror jeg, det er fint. Jeg kan godt spille? Jo, jeg tror, det er fint. Alright. Alright. Men det virker, alle jeres tips er gode. Ja. Jeg synes, det går meget bedre nu, efter jeg har brugt nogle af de tips, I kom med. Så hvis I har flere gode tips, så bare kom med dem. For eksempel til, hvad vi gør her. Er jeg nødt til at flyve længere ned? Reach mid altitude. Er jeg nødt til at flyve længere ned? Lad os lige se, når piloten siger... Ja, det gør han nu. Han need navigation update. Så lad os prøve at flyve ned i low. Se om vi så kan få en navigation update. Jeg tænker, at hvis vi flyver lavere ned, fordi så kan man se mere af jorden. Flere kendingsmærker og sådan noget. Må ikke det er smart? Vi skal i hvert fald bruge en navigation update nu. God damn it. Du er nødt til at finde ud af, hvor vi er henne, Young her. Du er nødt til at finde ud af, hvor vi er henne. Det går ikke det andet. Kan du ikke se, hvor vi er henne nu, eller? Det er noget rod. Det er noget rod, vi er faret vild. Det er ikke godt for vores benzinforbrug. Reach low altitude. Williams, jeg har brug for, at du siger, hvor vi skal hen, basmand. Ingen aner, hvor vi er henne endnu. Se, hvordan ser du med benzin, når vi flyver hernede? Ja, bruger vi lidt mere benzin. Okay, så nu har vi ikke noget ikon over ham. Eller? Nu mangler vi kun en navigation update. Sådan, nu lige præcis. Sådan der, flyver vi derovre. Skal vi prøve at flyve op i high altitude eller medium altitude igen? Lad os prøve det. Let's do this stuff, man. Vi skal også, der er også noget med fuel transfer og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer nu. Om vi kommer til at skulle bruge det på et eller andet tidspunkt. Er der alle de her skyer her er et stort problem. Alright. Men det er ret sjovt det spil. Jeg synes virkelig det er hyggeligt der. Okay, det er vores buddies derude. Det må det være, ikke? Det er vores venner. Det er båden. Og den båd skal de bruge til at flyve ind i en eller anden ubådsbase. Og så springer det hele i luften. Og så skal vi hjælpe dem på en eller anden måde. Det må være det vi skal. Joint bomb boat defense ship. Enemy fighter spotted on the radar. Jeg skal bruge mere end det. Hvorhenne, basmand? Det er. Sådan. Kan I bare skyde løs. Try using your gunner's focus skill. Han har ikke nogen focus skill. Han har en focus skill. Sådan der. Og Greg har heller ikke nogen focus skill. Sådan, vi har allerede fået en. Nice. Så er vi derovre. Vi fik en fighter der. Pænt hurtigt, faktisk. Det var nok den der fokuskild, der gjorde det. Har du mere af det, mand? Ikke endnu. Okay. McGregor. Du kan hente ammo, mens der alligevel ikke er noget, du kan skyde på. Sådan. Det kan de alle sammen gøre. De kan alle sammen hente ammo, mens der ikke er noget at skyde på. Get more ammo. Er der nogen, der er skadet? Nogen, der er såret? Eller godt? Defense ship. Okay. Vi skal vel ikke gøre andet end at følge efter det her skib lige nu. Heading confirmed. Target spotted. Hvorhen? Du kan ikke bare sige target spotted. I've marked the new heading. Okay, sådan der. Vi skal bombe noget nu. Hvad er det? Er der? Jeg ved ikke om vi skulle tage den anden først. Hvad er det? Tid ned. McGregor. Ned i bombe ting der. Open doors. Den der. Okay, så smadrer vi den her. Sis, ubåd.
Lige om lidt, i hvert fald. Sådan den der. Kan vi tage den også? Fik vi den? Jeg tror, vi fik den. Den der får vi i hvert fald ikke. Okay, closed doors. Nu må vi lige komme derop igen. Eller får vi den? Nej, den er der igen nu. Okay, vi skal have dem der. McGregor, tilbage med dig her. Open doors. Den der. Er klar? Ej, vi fik den ikke. God damn it. Okay, flyt efter flyet. Eller båden. Flyt efter båden. Jeg tror ikke, vi kan gøre mere ved de der nu. De er dernede, og de er fint. Closed doors. Oh god. Det er spændende der. Enemy fighter spotted on the radar. Det er. Så flækker jeg bare løs der. Sådan nu, dudes. Og så skal vi have flækket... hvem skal vi skyde på? I don't even know. Okay. Der. Fokus. Sådan. Okay, enemy guns along the coast. Bomb emplacements, bla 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 bla. Okay. Så giv mig en heading, så jeg kan bombe nogle emplacements. Skal jeg nok bombe løs på dem. Og min bomber. Det er. Okay. Så den der må være vores næste mål, ikke? Let's go, boys. Stop med at skyde løs. Okay. Open doors. Vi har valgt den der. Okay, vi bomber den der nu. Åh, god, der er meget at holde styr på. Men det går noget bedre nu. Okay, det skal jeg ikke sige for, det skal jeg for endelig ikke sige for tidligt. Tag den der. Get it. Stop med skud. Get it. Sådan der. Okay, McGregor. Close doors. Og så derop med dig. Og Williams. Du tager den der. Og så fik så du lige den der ildebrand derude. Det var fedt. Du må gerne gå stærkere, McGregor. Eller Williams, hvad sker der? Sådan den der. Fix den der. Okay. Mere ammo. God damn it. Oh god, vi skal bombe dem der. Nej. Og der er flere fighters. Der er meget styr på lige nu. Hvad er det der? Okay. Lad os lige få marked de her tager fighters i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor den anden blev. Det er også lige meget. Vi skal... Okay. Okay, godt. Derned. Open doors. Sådan den. Nej, jeg tror, vi missede den. Jeg tror ikke, vi fik den. Okay, Williams. Fix den der. Den er et stort problem. Vi mister den der båd ryger snart. Det tror jeg altså. Jeg tror, den der båd snart ryger. Open doors. Er klar? Release. Okay, det er nu. Vi fejler det. They destroyed the ship, return to base. Det var så tæt på, den skulle bare derind. Den skulle bare derind, så har vi klaret den. Nej, hvor er jeg træt af det. Nej. Okay, det er op med dig. Og Williams, fix det der. Og du skal hente ammo. Now. Du skal også hente ammo. Goddammit, det er jeg træt af. Ej, det var så tæt på. Og så var det bare slet ikke tæt nok på. Nej. Okay, lad os tage den op i. Vi er i medium altitude. Okay, vi er i medium altitude. Goddammit. Er I søde at flække dem der? Nej. Sådan er det. Alright, jamen jeg flyver hjem til basen. Så vil jeg ikke, vi kan nå en mission til. Jeg vil have en succeshistorie at fortælle. En succeshistorie mere at fortælle i hvert fald. Alright, vi kom sikkert hjem igen. Jeg klarede en bonusmission på vejen, så vi fik lidt penge ud af det, men ikke særlig meget. Vi har unlocket lidt nyt gear. Så nu har vores radiooperatør Anne her, hun har fået hovedtelefoner på, hvilket jeg tænker er smart, når man flyver, når man styrer sådan en radio. Og vores pilot har fået kaptajnen sat på.
Før havde han den her på, så nu har han en del mindre armer, men han bevæger sig en lille smule hurtigere. Jeg kan ikke se i fordelen, men han ser sejere ud. Altså, han ser sejere ud, og det er også vigtigt. Ellers så kan jeg faktisk ikke helt se ideen i, at han har den her på. Men jeg synes, vi skal prøve at se, hvad der er missioner nu. Please sig dig, vi kan klare. Det var ikke fordi, vi var ikke i fare for ikke at klare den anden. Kan vi bare tage den igen, eller? Ja, det er åndssvagt, det vil vi ikke. Kan vi komme til Danmark? Allied shipping is being harassed by those U-boats. Så skal vi jage U-båd igen. Okay, det kan vi godt. Det kan vi godt. Vi kan godt jage U-båd. U-båd er vi gode til at jage. U-båd er vi gode til at jage. Vi skal bare... Åh, oh, goddammit, der er så meget. Så du henter ammo. Du henter ammo. Du henter ammo. Og der er ikke noget, der er gået stykke allerede fra start her. Super. Så lad os komme i gang. Take off, mand. Flyver vi derovre. Alright. Er I klar på noget ubådskamp? Det bliver easy peasy, lad mig skyde. Okay, vores første mål er hernede. Det betyder, vi skal have McGregor dernede i. Det betyder, at vi lige sætter fokus på dig. McGregor, er du klar? Goddammit, vi vælger den der. Open doors. Oh god, kan vi nå det her? Kan vi ramme den, McGregor? Den dykkede! Crap. Prøv den her over. Prøv den her over. Er du klar, McGregor? Oh god. Oh god. Det er svært der. Okay, der er tre ubåde. Vi skal have dem alle sammen. Missede vi lige en igen der? Oh nej. Nu er de væk, eller? Oh nej. McGregor, hvis du lige hopper herop to sekunder, kunne være fedt. Og så, du henter mere armor. God, du skal tage billeder eller andet. Jeg vil smadre ubåde. Jeg gider ikke det andet. Den er noget pjat. Nu er den op igen, den der ubåde. Nu flækker vi den. Hvad siger du til det, McGregor? Er du klar? Skal du dernede? Du henter mere armor. Du henter mere armor. Okay, McGregor. Du har valgt den der. Okay. Okay. Det er den her, vi kører efter, ikke? Det er den her, vi kører efter. Open doors. Nu har den ikke en chance. Den kan ikke dykke nu. Så går jeg amok. Er klar? Sådan. Close doors. Vælg den der. En ubåd nede. Så langt så godt. Så langt så godt. Er der flere enemy fighters lige nu? Så ser faktisk ikke sådan ud. Alright. Så får vi den der ubåd nu. I kan også spille. Muligvis kan vi tage et billede af den der bagefter. Muligvis ikke. Okay, vi er klar. Er I klar, dudes? Get it. Get it. Det er. Get tracked. Close doors. Nu course plotted. Nice. Alright. Så lige nu har vi lidt pause. Og det bruger vi til at få dem her til at hente mere ammo. Get the ammo, du har. Det er op med dig. Ved du, hent du bare mere ammo. Vi kunne tage det her billede her. Jeg vil hellere koncentrere mig på ubåndene først. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Lige nu. Men ubådene først. Kan I have mere ammo? I er good. Jeg tror, de er good. Alright, har vi en ubåd? Going past Amsterdam now. Har vi en ubåd? Jeg vil meget gerne tage et billede af den der by lige om lidt her. Mark the new heading. Og ved du hvad, så lad os tage et billede af den der by her. Eller hvad det egentlig er. Vi tager et billede af den der. Vi tager et billede. Fordi det er vi gode til. Dernede med dig. Og han er klar til at tage et billede. Alright, vi tager et billede. Mens vi alligevel er her. Og så flyver vi derover lige bagefter. Og flækker den sidste ubåd. Er I klar? Okay, jeg ved ikke, hvad det her er, men vi tager et billede af den, det er stensikkert. Der er nogen, der bliver glad for det. Vi lægger det på Facebook. Det der må vente. Jeg tager et billede her. Photo taken. Flyver vi derovre. Der er ikke sådan den der. Alright, og så smider vi... Nej, ved du hvad, McGregor, bliver du bare liggende dernede lidt endnu. Det er fint. Take photo ready to use. Ja, det er fint. Vi skal have fundet den sidste ubåd. Hvor er den sidste ubåd hen? Kom nu. Oh god. Not so good. God. Sådan er det godt det der. Flæk dem. Sådan. Just. Er den sidste ubåd? Har vi den sidste ubåd? Nej, vi har ikke den sidste ubåd nu. Alright. Lige så snart du ser dem, så fokus. Sådan der. Fokus. Kan du fokus også? Nope. Jeg tror lige nu, der leder vi bare efter den sidste ubåd. Men den er sikkert dykket. Vi fik en af dem. Okay, McGregor. Hop lige derop, mens vi vender på ubåd.
mens vi alligevel venter på den sidste ubåd, så kan du lige så godt være deroppe og hygge dig. Så længe der er fighters og skyde. Raider, der. Sådan der. McGregor, jeg er ked af det. Vi tager dig lige igen her. Det er din tur nu. Til shine. Tag den der. Alright. Open doors. Flækker den sidste ubåd. Det kan jeg mærke. Det bliver godt det her. Er I klar? Sidste ubåd. 3. 2. 1. Minus 1. Minus 2. D'er. Okay. Close doors. McGregor, D'er op. Du skal hente ammo. Like sådan der. Return to base. Har vi en base? D'er. Sådan der. Alright, alright, alright. Lad os lige tage til medium altitude. Det er godt det her. Kan du fokus? Fokus that stuff. Kan du hente mere ammo? Det var fedt. Du kan også hente mere ammo. Hvordan går det? Har du lidt? Du har lidt ammo. Har du fokuseret? Fokus! Sådan! Så prøv at se. Så rører de bare ned. Boom! Easy bit'em squishy. Got ammo returning to station. Alright, jeg tror vi klarer den. Det her burde ikke være svært at komme hjem fra. Vi har masser af benzin. Det kan ikke gå galt nu. Så jeg tror vi slutter det afsnit her. Hvis I godt kunne tænke jer endnu mere Bomber Crew, like og kommentar. I ved hvad I skal gøre. Lige ned under. Tak fordi I så med ud. Sjov, baby. Vi ses i næste afsnit.